Måger, der ligger og svømmer rundt nede i vandet der, det er ungerne. Nej, der. Nu er vi stille og roligt herinde i den våde ovn. Vi går cirka 80 meter ind under klippen. Så langt kan vi dog ikke nå, det er lidt for bredt til. Så stopper jeg lige om lidt, og så ligger vi lige lidt og kigger lidt på klipperne. Forskellige farver, de forskellige formationer der er. Kigger helt ind i bunden af klippen, så kan I se, at der er nogle sten derinde. Der også kan bundproppen til Bornholm, vi har derinde, så det skal vi særligt sørge for, at den stadig er der. Kigger I så op i toppen, så I kan se, at der er nogle grønne aflejringer, noget rødt og noget hvidt. Det grønne deroppe, det er kroger,